Vi er jo i Horsens, og jeg har hørt fra de brune ridder, at her skulle være Danmarks bedste bøfsandwich. Det er Danmarks største madanmelder, jeg også er nødt til at komme ud og se på. Og se om de brune ridder har ret, jo. De brune ridder er en flok unge mennesker, som nominerer Danmarks bedste bøfsandwich. Og det skulle så være her. Og det er jeg jo i hvert fald nødt til at prøve. Det er jo på et klassisk sted. Ikke hvor jeg normalt kommer. Et kunstmuseum. Folk vil sige med det samme. Du vil sige med det samme, at det er ikke en grillbar. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Rolig. Men de blev nomineret til Danmarks bedste bøfsandwich. Derfor er jeg nødt til at tage dig ind. Mine forventninger er meget, ikke bare høje, helt op ved gudsbord. Jamen, her skal det være Gud, der serverer den for dig. Hvad kunne du tænke dig? Den der bøfsandwich, I er kendt for. Ja tak, jamen det finder vi til. Tusind tak for det. En god bøfsandwich indhold. Jamen det skal være en bøf burgerbolle, noget rødbede, måske noget sylteagurk og en brun sovs. Jamen det skal ikke bare være en brun sovs. Den skal være hjemmelavet. Der skal virkelig være noget kærlighed i den her sovs. Så kommer der de her tre små dejlige skåle med flæskesvær. Hjemmelavet flæskesvær. Hjemmelavet tips. Ja, og så den her hjemmelavet sovs, som er... Sovs. Magnifik. Jamen, jeg er helt... Den sovs er det jo... Giv mig en ske for helvede. Luksussovs. Magnifik. Så kommer den her. Værsgo. Tak for det. Et stort orgie af mad. Jeg har virkelig gjort noget for alt i den her burger. Den ligner jo Taj Mahal, bare i brun. Jamen det her, det er jo det er kongeværdigt. Altså, på lærer. Se et tårn. Many fucking fik. Jeg tager en bid af Taj Mahal. Burgeren. Jamen. Om jeg fighter op. Jamen, jeg er jo fløjet for helvede. Det er jo vildt, det der. Og fandme kærlighed i dig. Jeg smager, at det er den samme sovs, der er brugt til forret og til hovedretten. Jamen... Shit, mand. Det er jo vildt. Fuck, den smager godt. Her kan man sagtens sige, at der har vi fandme at håbe, at jeg bliver mæt. Man skulle tro, at de har brugt en halv ko på at finde det bedste i den her ko. Og få den her gudeskønne bøf. De der brune ridder, de ved i hvert fald, hvad de har snakket om her og der. Folk må spørge mig om, der vil være nok til mig. Og lige nu, kan jeg sige, det er en god start. Jamen det kommer til hovedet begge steder. Jamen, jeg er i chok. Men det er jo sindssygt, det der. Det er sindssygt. Ja tak. Mere bøf. Jeg forstår godt, at de brune ridder har kåret det her til
Danmarks bedste bøfsandwich. For nu er det ikke kun de brune ridder, der vil sige det her. Jeg har været inde og få Danmarks bedste bøfsandwich. Café Ella skal have selvfølgelig 7 remoladeklatter. Det kan ikke gøres mindre. Altså, jeg ved godt, min skala går kun til 6. Men det her, det er Danmarks bedste bøf sandwich. 7 remoladeklatter, det kan ikke være mindre.